Farve. Ja, til hunden med den, ikke også? Jeg glæder mig til at skal ned og lægge. Ja, det finder vi lige ud af, Jan. Prøv lige at kigge, om der er noget på billedet, du vil have, eller noget andet, du synes, der skal farves. Hvad siger du? Ja, hunden er jo sort deroppe på billedet, ikke også? Den der også. Ja, det er den hund, du har tegnet der, ikke også? Ja. Så må vi lige se, hvad farve du vil give den. Men den er jo meget hvid, ikke også? Men der er jo også sort på den. Ja. Men det er dig, der bestemmer, hvad farve den skal være, Jan. Det hvide vil jeg godt med på. Er der en anden farve, du hellere vil have? Har de farver, der er det brune der. Er det ikke brun det der? Jo, den er brun i hovedet, ja. Den er brun i hovedet. Ikke også? Brun i hovedet? Ja, du kan godt se, den har brun der. Brun der, lige her. Ja. Det er sine øjne. Ja. Der er kun et øje der. Ja, prøv at se, den er jo brun her ved øjet der, ikke? Men altså, og så har den et øre, men det bestemmer du jo, ikke også? Ja. Hvis du vil have en anden farve, ikke også? Jeg vil have den farve. Du vil gerne, jamen så skal den jo være brun og noget sort og hvid, ikke også? Ja. Det er de farver, du skal have. Ja. Brun, sort og hvid. Brun, sort og hvid. Ej, prøv at se, hvad hun gør nu, Mark. Jeg kommer lige hen til dig, Jan. Vi skal lige se, nu tager de maler tæerne her i firmaet. Og vi har også en professionel fotograf her. Den jeg bruger den her bøs her. Så tager du den anden der. Ja, du tager bare den, Jan. Jeg kommer lige og hjælper dig med farverne. Det er hvad vi får lavet om på de der sure tæer. Jeg ved, hvad det er. Wow! Yes! Ej, hvor flot!